Ja, det var et job med mange overraskelser, for jeg opdagede hurtigt, at det, man sådan fik at vide af instrukser herhjemmefra, det slog ikke helt til, når man kom til Egypten. Først var det jo meningen, at vi skulle have boet i en selvstændig højskolebygning på vestbredden af Nilen. Det, der sidenhen kom til at hedde Sheikh Hassans Hotel, tror jeg, hvor man jo så ikke kunne blive færdig. Og så flyttede vi ind i stedet i noget, der hed Wadi El Muluk Hotel. Og det var i og for sig et for den tid, hvor det var bygget ret luksuriøst hotel, men der var ikke sådan bad og toilet til værelserne, men fælles badeværelser, der godt nok var indrettet meget luksuriøst. For eksempel havde de bidet og badekar i lange baner, men problemet var jo så renholdningen af disse herligheder, som så ikke helt gik af sig selv. Og når man så kom ud og skulle vise folk rundt i templerne, så var det jo også et problem at være der for første gang, og for mig havde man sådan lavet en særlig ordning, fordi jeg havde kun været i Egypten en gang før, og skulle derfra så til at starte som guide med rundvisning af folk og foredrag i lange baner. Der var jo et stykke, og så havde man sørget for, at en af højskolens stiftere, Jørgen Hartmann, var dernede og tog imod mig og hjalp mig med at finde de forskellige ting. For en ting er at vide noget om antikviteterne, en anden ting er jo at stå det rigtige sted, når man fortæller om ekspeditionen til Punt, eller at det ikke er et forkert skib, man peger på, eller sådan noget, eller at være de rigtige steder, når man fortæller Karnak-templets bygningshistorie og den slags ting, så er det ganske vigtigt, at man står det rigtige sted. Og det var Hartmann god til at sikre. Så jeg slog først sådan rigtig igennem, tror jeg, da vi kom til Tutmosis den tredje grav, som jo ikke er større, end jeg godt kunne finde rundt i den, og så kunne jeg så ud fra mine notater identificere de forskellige timer i Amduat, underverdensbogen Amduat, og så gik det ellers derud af, så publikum der også fik en fornemmelse af, at jeg kunne et eller andet om det gamle